Mit navn er Nanna Kuvang Hofmeier, og jeg er kursus- og projektleder i LMSOS, Landsforeningen mod spiseforstyrrelser og selvskade. Vi har udviklet en selvværdsworkshop, der hedder Mindtalk, fordi vi oplever, hvordan rigtig mange unge de har dårligt selvværd. Mange af de her unge oplever, at de gerne vil være det bedste til alting. De stiller rigtig høje krav til sig selv. De vil have gode karakterer i skolen, være bedst til den sport, de dyrker, have flest likes på Facebook eller have det rigtige tøj på. Og hvis de ikke lever op til alle de her forventninger, som de har til sig selv, så kan det altså risikere at skade ens selvværd. Og vi ser, hvordan det kan føre til f.eks. spiseforstyrrelser eller selvskade. Mit seje underviserteam tager rundt i hele landet for at undervise i Mindtalk, som er rettet mod 7. til 10. klasse. Og formålet med workshoppen er at skabe noget refleksion og debat omkring de her normer, de her idealer og det forventningspres, som vi alle sammen bliver bombarderet med via reklamer og modebranchen, men bestemt også på de sociale medier. Man kan læse meget mere om Mindtalk på mindtalk.nu, hvor man også kan blive klogere på, hvad lærere de kan gøre for at spotte og hjælpe unge, som kæmper med spiseforstyrrelser og selvskade, og få noget viden omkring de her emner. Vi glæder os rigtig meget til at komme ud og besøge jer.